Hej hej, og velkommen til. Jeg skal lige have gang i min computer her. Den valgte lige at genstarte. Så jeg er der lige om 2 sekunder. Hej, hej. Jeg er lige i gang med at starte op med min computer. Der går lige 2 sekunder. Så er der. Min computer valgte lige at skulle genstarte nemlig. Mute mig selv her, så jeg ikke kommer til at høre mig selv. Ikke så sjovt. Sådan der. Kan vi lige have en stor størrelse, så jeg også kan se kommentarer. Så. God aften alle sammen. Hej. Der fik jeg lige en på hovedet her. Vi ser, om jeg kan få lagt den her lidt væk. Jeg ved, at min skærm er gået helt i selvsving her. Ej, den siger da, jeg er live i hvert fald. Weird. Nå. No. Den er noget efter, kan jeg se. Nå. No. Vi giver det lige et par minutter endnu. Imens så kan jeg jo lige line op her, hvad det er, jeg tænker, vi skal ind og kigge på her. Den er lidt efter, men pyt. Skidt pyt med det. Det tager vi som en udfordring. Så. Jeg vil lige ved at være der. Nå, den sidder fast. Hej Jette. Så er klokken 7. Og nu går vi i gang. Jeg har lavet sådan nogle fine skitser her. Man kan godt se, hvornår jeg har lavet dem sidst. Den her, den har jeg faktisk lige lavet i dag. Og de andre, jeg har lavet noget tid siden.
Og jeg ved ikke hvorfor, men jeg har den samme kørende igen og igen og igen. Og den der også. Men jeg har lavet dem som PDF-filer. Og tænker, at jeg lægger dem op i gruppen her. Så hvis nogen skulle have interesse i at have nogle af de her kuverter her, som jeg har lavet her, så er I hjertelig velkommen. Jeg startede med at lave det på sådan et stykke almindeligt kopipapir, som jeg havde lavet teestængen på. Og kaffe. Så er den her. De ser lidt forskellige ud alle sammen. Det er det faktisk på kaffe, kan jeg se. De bliver sådan lidt sortkrumset. Dem har jeg så lagt lag på lag på lag. Det er noget tid siden nu, at jeg har lavet dem her. Og sådan der. Og der har jeg lavet alle kuverterne her. På det tidspunkt, hvor det var, at jeg havde lavet de der papirer. Og så har jeg ellers bare brugt vintage photo. Sådan der. Men jeg har siddet og klippet alle dem her ud. Ikke lige dem her. Dem havde jeg lavet. Men alle dem her har jeg siddet og klippet ud. Så vi har sådan en her. En rund enkelte pas. Den der, hvor jeg bare lige har kørt den rundt i stedet for. Men jeg tænker, at jeg skal vise noget. Hvor det er, vi bruger den her skabelon. Men med... Jeg skal lige have det her. Madpapir. Det er spændende nemlig. Hvor var det, jeg gjorde af dem? Og de skulle også gerne være her et eller andet sted. Jeg havde lavet nogle kuverter. Også med madpapir. Nu har jeg ganske lagt den langt væk. Det skal jeg ikke undre. Nå, pyt med det. Vi kan også vælge at lave dem i... Nu her, det er så pergamentpapir. Vellum. Den kan vi også lige prøve at tage ud. Og prøve at arbejde med det også. Sådan der. Jo, hvad er det? Har jeg markeret bagved? Nej. Jeg har fundet lidt forskellige ting frem her. Jeg tænker, vi også skal have med på. Og jeg har nogle forskellige tags, hvis vi kommer så langt. Men lad os se, hvor langt vi kommer. Og de her tænder, jeg har fået lagt det der væk med madpapiret. De var rigtig, rigtig fede. Ved du hvad? De er oppe i den her, tror jeg. Ja, de er her. Sådan der. Fordi jeg havde nemlig lagt den op i her med de her. Jeg tænker, man måske også kunne lave det her om til pergamentpapir eller madpapir eller et eller andet. Så vi har lidt forskellige slags kuverter. Og den her. Der er lidt forskellige kuverter her, jeg har fået samlet sammen. Og her der er det de her lavet på pergamentpapir, eller madpapir. Nå, jeg har ikke fået dem alle sammen her. Det er typisk mig sådan noget. Men det jeg godt kan lide, det er, at man kan se igennem her med madpapiren. Og at man så også lige kan se den der limning der. Det synes jeg er fedt. Og hvis det er, at man farvelægger det, så får det også nogle fede farver. Nogle fede effekter i papiret. Og der er en til her også. Hvordan man løfter op her. Men jeg har åbenbart ikke taget dem alle sammen. Og så er der sådan en her lille en. Jeg tænker, vi også måske skal prøve at lege med måske. Men lad os se, hvor langt vi kommer. Det er sådan en, der kan holde nogle stykker. Hvordan man så kan lægge det inde i et album måske, hvis der man har lyst til det. Eller sådan en her, inde i et album, hvis man har lyst til det. Og så kan man proppe ligesom de der gamle, når der er, man lånte bøger.
kan man proppe sådan en ned i, hvis det er det. Nå. Det var da underligt, at de ikke var hernede i. Jeg synes ellers, jeg har proppet dem alle sammen hernede i. Ærgerlig, ærgerlig. Men lad os prøve at gøre det med den første her. Og den kan ikke være der. Det var klart. Hvad for en kan være der? Den her kan være der. Så det er en lille sød en her. Lille lomme. Så klipper vi den helt ud til her. Og helt ud her. Og så kan man lige tegne. Hvor er min blyant? Den er der. Det jeg tænker i dag, at vi skal lave, det er lidt forskellige kuverter. Og at vi så skal lave noget pynt på dem. I en eller anden form. Og det vil lige også lave den her herop. Man kan jo gøre det, når det er, man skal lave album. Så kan man vælge at gøre det på flere måder. Man kan... Man kan... printe ud fra nettet af, og så bare lave album, eller også så kan man selv lave alting selv. Eller man kan købe kuverterne for sig selv, eller et eller andet. Og så kan man jo vælge, at man vil bruge sin stempler. Eller man kan skære noget ud. Sådan der. Så simpelt kunne det gøres. Super duper. Easy peasy. Og så i stedet for at bruge sådan en skovbord og ødelægge papiret, så siger jeg bare, at jeg tager ned her. Hov. Ved hjørnet her. Og hjørnet herovre, det skal gerne matche. Sådan der. Og det samme også her. Og så kan man bare lige gøre sådan her. Sådan der. Og så kan man bukke den ned. Så kan man vælge at have den udenpå. Eller man kan have den indeni. Jeg kan godt lide, at den er udenpå. Så jeg vælger at tage den udenpå. Fordi så kan jeg have den herinde som bag. Ind på et stykke papir. Og så er det så, at jeg kan lave udsmykning på den her. Som vi også kalder for embellishment. Så er lige min kasse ned her med min lim. Sådan der. Og til den her, der bruger jeg lige noget dobbeltklæb med tape. Bare ud til kanten. Det er fint. Man kan vælge at rive den op, eller man kan vælge at klippe den. Jeg vælger at klippe i det her tilfælde. Så ikke for lige ud over det hele her. Sådan der. Og vi skal også lige have den herinde. Og der tager vi den så på ydersiden her. Jeg tænker, at vi laver kuverterne først, og bagefter så laver vi udsmykning. Hvis ikke man vil være med på at lave kuverterne her, så kan man bare kigge på senere, hvis det er. Og så kan man jo bare, spole fremad. Det er okay. Hov, så kan vi lige den her til at lægge ordentligt ned. Det er den ikke helt. Så må vi tvinge den. Sådan der. Og så kører vi bare ned. Sådan der. Og så den her ned. Den er selvfølgelig ikke sat så. Sådan der. Hvis der nu skulle sidde noget ude på den anden side her, af selve den her, så kan man bare lige bukke det ned. Bare sådan der.
har vi en sød lille lomme her, hvor der eventuelt lige kunne være et tag ned i. Sådan der. Åh, okay, det var nok lige stor nok til den her lille en. Men vi har der en til. Jeg skulle gerne passe i størrelsen. Der. Lad vi bare den blive ned i. Godaften, godaften, godaften alle sammen. Jeg beklager meget, at mit kamera det går sådan op og ned, op og ned. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af at indstille den til, at den ikke skal gøre det. Det der med den der zoom-effekt der, jeg ved ikke helt. Jeg forstår det ikke, hvorfor den gør sådan, men jeg beklager meget. Det er ikke min gamle iPhone, jeg bruger mere. Den er gået videre til en anden. Der ikke bruger telefon udover at bare ringe. Så det er jo fint nok. Så tænker jeg, vi skal måske lave sådan en her sjov en. Med bare med selve den der ruden her. Og der kan vi bruge den her som velum. Og resten, det kan så være en kuvert. Og skal jeg bare se, jeg har en kuvert her. Jeg har en aflang en her. Og så kan man lige så godt bruge enden her, sådan her. Og så kan man bare lige lave en blyantstreg her. Vi lukker lige den her ud. Brit. Og når nu, at jeg har noget med kuverter her. På fredag, der lægger jeg en film op til jer. Hvor det er, jeg laver et kuvertalbum. Den er rigtig, rigtig sød. Sådan der. Skal vi lige se her. Sætter vi bare nogle streger lige ud fra her. Det ved jeg så, at der skal have nogle... Skal vi have en rude herinde bagved. Og jeg skal lige se. Jeg vil gerne vise jer den. Men kun lige sådan. Hurtigt. Se her. Sådan ser den ud. Og så viser jeg ikke mere nu. Så har I lidt at glæde jer til her til weekenden. Så kan I hygge jer med det. Så fik jeg lige røbet lidt af en hemmelighed. Og jeg laver så også en anden kuvert album. Den har jeg så ikke lavet filmen på endnu. Men den kommer. Sådan der. Og så lægger vi den ind her igen. Så skal vi have noget vinum på her. Det kan vi lige der. Så kan vi se. Hvis vi tager den ned her til den der streg, der er hernede. Oh. Det kan godt være, at jeg skulle have gjort det først. Der, så den passer med strengen der. Og så den passer med der. Sådan. Og det her, ja. Ja. Den er ved den lige om. Har vi den herudfra. Smart og smart. Og vi tager den der. Og så passer den der ikke. Den skal lige ned her. Wood. Cirka der. Vi lægger lige den væk. Og til det der tager jeg lige en skære. Fordi det der med at jeg skal klippe og så videre, det går ikke så godt. Så tager jeg bare lige den her skære her. Jeg kan lige se her, det var for meget. Det var den der, jeg skulle gå efter. Så er den bare helt vejen ned. Kan vi lave to, hvis det skulle være. Sådan der.
Og de klippe den anden også. Sådan der. Så har vi to. Nu lægger lige den her væk igen. Så tager vi her. Nu vil vi gerne have herinde. Der skal vi så bare huske, at vi skal have den lidt mindre, end hvad kanten er her. Så hvis man tager den op mod lyset, vender den modsat, så skal man gerne kunne se, hvor det er, man skal klippe henne. Og selvfølgelig skal man gøre det lidt under. Så jeg tror, at vi gør det her. Der. Der. Jeg tror, det er sådan nogenlunde sådan der. Men vi tager lige en lineal, for lige at være sikker. Så hvis vi siger 2,5. Der. 1, 2, 1,5. Der. Der er det sikkert også med cirka 2 her. Næsten 2,5. 2,1. Det er ikke meget godt, hvis vi gør sådan her. Så siger vi 1, 2, 1. Der. Det passer vist ingen steder, det der, som jeg er i gang med at lave der. Vi tager den bare her på slum, tror jeg. Det passer nok meget godt. Skal jeg prøve lidt den her på? Ja, se der. Det er fint nok. Og vi skal også lige her, vi skal videre frem her. Så skal vi lige ind og lave et hul i den. Så tager jeg lige den her. Og så klipper jeg bare lige ned. Det skal ikke med den der. Der var lim på, kunne jeg mærke. Og så prøver vi bare at gøre det så godt vi kan her. Men vi skal helst vente med at lukke siden sammen her. Bare sådan, så vi ikke kommer til at skyde os selv i foden ved, at man så ikke kan komme til med at proppe din på osv. osv. Det har jeg prøvet et par gange efterhånden nu. Jeg tror, jeg har smidt de første 7 ud, fordi jeg glemmer det hele tiden. Det er rigtig øvrigt, men der er ikke noget at gøre ved det. Jeg er jo en klumpedumpe. Og jeg laver masser af fejl. Sådan der. Læg dem der. Dem her vi skal bruge, lægger vi der. Så tager vi lige så forsigtigt her langs kanten. Og så også her foran. Må vi også tegne blønt. Så, jeg var ikke forsigtig. Jeg burde altså have lært det med alt det, jeg har siddet og visket ud i min bullet journal efterhånden. Først tegner jeg det op med blønt, og så bagefter med en pen, og så visker jeg ud. Se nogle grimme kanter, jeg har fået her. Det blev ikke så godt. Så vi kan nå lige at redde det her lidt, bare en lille smule. Jeg vil jo klippe omvendt. Nej, det bliver sådan der. Vi propper et eller andet på, tror jeg, bagefter. Og så lægger vi bogbinderlim.
ud langs siden her. Og det her, det bliver gennemsigtigt, når det tør. Så det gør ikke så meget, hvis det kommer udenfor. Hvis det er for store klatter, så kan man se det meget tydeligt, men hvis det er meget, meget tyndt, så er det ikke så slemt. Så lægger vi den ind her, hvor jeg tænker, at den skal ligge. Så er den nogenlunde. Kan jeg lige rykke min finger her? Hold tungen lige i munden. Det gør jeg. Og så tror jeg, vi sætter ned. Så. På sin grim kant. Det er jeg ikke så god til. Nå, men så prøver vi da bare noget tape på. Jeg har prøvet min tape hernede, fordi jeg kunne ikke rigtig finde ud af, om hvor meget er det, jeg vil have med til Scrapmania her i weekenden. Og hvis I skal der ind, så kom gerne ind og sig hej. Jeg tror bare, vi bruger den her ud til kanten her. Jeg ved ikke, hvor jeg skal sidde henne endnu, men vi får se. Jeg skal nok skrive herinde i gruppen, hvor jeg sidder henne, hvis I har lyst til at komme hen og hilse på mig. Der er din knallert. Så hyggeligt. Og så lukker vi bare på den anden side her. Sådan der. Kom jeg så godt ned. Sådan. Den ryger lige ud over kanten her. Så det tager vi lige så forsigtigt. Sådan der. Det kører vi så også over på den anden side her. Man kan også bare gøre det, at man køber nogle rudekuverter og bruger. Men nu tænker jeg bare, at det var lige et godt alternativ, hvis det nu er, at man ikke har rudekuverter. Om man bare har ganske almindelige kuverter, eller måske bare almindelige papir. Det er op til en selv. Jeg fjerner lige den her, den fylder godt nok meget landskabet. Lige her ryddet på bordet her. Du skal være hjertelig velkommen, Annette. Jeg skal dog lige til noget kursus. Jeg mener, det er 10.30 til klokken 12.30. Jeg er ikke helt sikker. Det er det der, sådan, så man kan lære at skrive pænt. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Jeg har hørt så meget godt om det her i efteråret. Men jeg havde ikke mod nok på det at melde mig til. Men nu prøver jeg. Og se. Jeg vil da glæde mig til at hilse på dig, Annette. Sådan der. Så har vi et stykke grim rudekuvert. Som er limet fast. Meget godt fast. Det skal man altså lige være ops på det her. Jeg stikker bare lige sådan en hernede i. Sådan der. Så er den helt fin. Så kan man proppe alt muligt hernede i, og man kan proppe lidt på her. Vi kan prøve at proppe noget af det her på. Skal se her. Når vi klipper den her i midten. Jeg kan nogenlunde se, hvor midten er henne. De her prikker henne. Men jeg var ikke god til at klippe lige. Husk det. Så kunne man selvfølgelig have lavet det i sådan nogle runde nogen. Runde bue. Så.
Se, så er der ikke nogen, der kan se det. Hvad? Man kan ikke se forskel nu, kan man det? Nej. Jeg beklager lige, at der er lidt baggrundsstøj, men min mand han er hjemme jo. Og der skal være plads til ham også jo. Tak, Annette. Jeg synes, det er så hyggeligt at se ansigterne, når det er, man har siddet og skrevet sammen og så videre. Så er vi ved at være færdige med den her. Åh, det fik vi lige for langt hen. Så er det godt med vasetjef. Kan man lige pille det igen? Så kan vi se. Og lidt længere ned. Sådan der. Så har vi en fin kuvert her. Og vi så kan putte alt muligt ned i. Der kan måske være et stort ind i. Nej. Der fik jeg lige klippet den for. Jeg tager for lidt ned. Se der. Hold da op. Man skulle tro, at jeg havde timet og skrællagt det. Og det havde jeg ikke engang. Men skål i kaffe. Nå, lad os se. Så har vi sådan en fin en her. Og den har jeg også klippet ud. Den har vi. Vi har den her. Der er den også sådan der. Og der tænker jeg, at vi lige laver et stort hul i... Et af dem med flasken på. Det kan være, at vi lige skulle vente den om. Sådan der. Jeg ved godt, den ikke sidder helt lige. Og så tænker man måske kunne tage noget snor. Der er noget lægge det her. Det kunne være sådan en slags flasketag. Holder vi lige lidt her. Sådan der. Vi tager lige en gang mere. Sådan der. Og klipper. Jeg tænker, jeg vil lave de her embellishment. Sådan, så man ikke skal være afhængig af... tager den forkerte vej. Man ikke skal være afhængig af stempler og så videre, men man har det på den minimale ting. Og når jeg siger minimale, så er det det, jeg mener, at det helst ikke skal koste ret meget at lave det her. Og det er jo det, som mit princip gik jo ud på til at starte med, da jeg lavede min film. Med at vi skal prøve at holde det også lidt billigt. Jeg har ikke råd til, at det skal være dyrt. Sådan der. Og så kan man så vælge at proppe en anden slags sløjfe i her. Jeg skal lige se, om jeg kan finde det over 2 sekunder. Man kan også proppe sådan nogle her på her, hvis det skulle være til sådan noget fint noget, og så skulle det nok bare ikke lige være i den her krumset gule her, brune. Det kan man også gøre. Men jeg tænker på, at vi tager det her. Sådan der laver vi den væk. Og så laver vi sådan en dobbelt ting ind her. Og der kan man også vælge at farvelægge den, hvis man har lyst til det. Det er jo det, der hedder seam binding. Det kan jeg godt nok se. Jeg har godt nok taget lidt stor her. Nå, skib pyt med det.
Åh, det er en forkert vej. Sådan der. Så. Sådan der. Så har vi en lille slags tag også her, hvor man så også kan proppe et stempel på, eller hvad man nu har lyst til at putte på. Det er jo helt op til en selv, jo. Kan man nemlig væk. Og til den anden her, der tænker jeg, så kan man tage også noget snor for eksempel. Eller hvis det er, at man skal lave det som en gave, så kan man lægge forskellige bånd henover. Jeg kan vise det med... Jeg kan godt prøve med den her seam binding også. Den er bare lidt stor. Men man lægger den lige henover her. Og så kører man bare rundt. På samme plads her. Fordi så er der plads til flere nedad her. Sådan der. Jeg laver så en lille kant på den. Fordi den bukker sig ned her bagved. Jeg skal lige have min nål, så jeg kan gøre det. Der, eller nål er det jo ikke. Det er den her. Det vil den ikke. Det skal den. Sådan der. Nej. Sådan. Så er jeg kommet ned under. Det jeg gjorde, det var, at jeg bare bukkede den hen over og puttede den ned i her. Så holder den på det. Og så ved man nemlig også, at det er derfra, man skal tage. Smad smart. Sådan. Og vi kan tage noget andet. Lad os se, hvad vi har lige herovre i gemmerne. Det er noget mere blonde noget, det der. Ja, vi kan prøve at tage sådan noget her også. Og... Så kan vi tage sådan noget her. Og så noget her. Nu må vi se, hvor meget der er plads til. Nede i. Vi kigger. Jeg mener, det var hos Hobbyboden. Jeg købte den store rulle der for 195 kroner eller sådan noget i den stil. Og jeg kan sige, at det er alle pengene værd. Og ikke nok med det, så er der altså til rigtig, rigtig, rigtig lang tid. Nu har jeg jo brugt den her. I kan prøve at kigge ned her. Altså, der er til rigtig mange gange nu her. Jeg ved ikke, om man kan se det rigtigt, det her. Sådan der. Og I har jo set, at jeg har brugt den stort set hver eneste gang, at jeg har lavet noget. Nå, skal I se her. Jeg har også taget sådan en lille perleklæde. Kæde, hedder det ikke klæde, perlekæde. Ja. Men hvis det er, Nette, når du kommer hen, så vil jeg da godt, jeg vil da godt lige give en lille smagsprøve på, hvad det er for noget, så du kan få noget af det, så kan du sidde og lege med det, hvis du har lyst til det. Ikke nødvendigvis, at du lige skal sidde og lege med det, lige der, hvor jeg sidder, men tag det med hjem og prøve det, eller hvis du også skal sidde der, eller et eller andet. Jeg vil da gerne give lidt. Sådan. Så lige den der væk. Og så putter vi den her på. Der er igen det der med, hvis man føler, at det skal være til en gave. At man så laver sådan en her. Ligesom jeg på et tidspunkt lavede et sødt lille album. Til en scrapveninde. Til hendes fødselsdag. Der har jeg også proppet alt sådan noget her ind i. Og det album skal jeg nok også lave på et tidspunkt. Den bliver alt for stor. Vi piller lige lidt fra her. Kan vi lige have den over til den anden side her. Der. Kan vi se, om vi kan få den ned igennem herop. Det er svært, når det er sådan en perlebørge her. De har godt nok deres eget liv, skal jeg lige hilse at sige.
Nå, okay. Det er bare i orden, Annette. Jeg tror, det var, fordi du ikke helt havde prøvet det endnu. Ja, det var også det, jeg sagde her før, Jette, at man kan altid farve det. Og du kan farve det med alt, hvad man nu har lyst til. Sådan der. Skulle vi så ikke proppe noget af det her blonde på her også? Det bliver da en meget sød lille tag-ting her. Ho, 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 ho. Kan du lige komme ind på plads her? Du siger Sofus. Nej, det er bare jeg svarer. De har stadig ikke helt fundet ud af det der med, at far han er hjemme. Men det har jeg heller ikke helt. Men det er dejligt. Sådan der. Og så bukker vi bare den anden vej den her gang. Så vi kan få ned i her. Sådan der. Så løjer jeg her. En lille hula hula pige, hvis man lige propper et hoved på. Åh ja. Oh, yeah. Det er helt okay, Jette. Ja, jeg elsker også at gå rundt og kigge, men jeg er desværre dårlig gående, så jeg har lidt problemer med det. Men jeg prøver, så vidt det er muligt. Nå, så har vi haft den her. Og den anden der. Nu kan jeg ikke huske, hvad det er den anden. Jeg prøver ikke at gå rundt i det her nu. Jeg lægger dem her op efterfølgende på filmen. Med de kuverter her. Og jeg ved godt, at nogle af dem går igen. Og den her skal I lige være ops på. Jeg havde ikke forsværtet kanten ude i siden her. Og herude. Så der skal I altså lige klippe lidt ekstra af. Den går næsten helt ned til den her kant her. Man kan næsten fornemme den. Og så skal I klippe den her lidt længere. Fordi den kommer til at gå langt ned. Men det er jo en smagsag, hvordan man gerne vil have den. Og så var der den lille flaske der, og den der, jeg lige har proppet gemser på der. Og så er der lidt af hvert her. Den der er der også to af. Og den her, som I kan se, det er 2-1. Og så er der den her, som jeg lige har lavet i dag. Ja, dem tager vi nu med det samme. Nå. Vi havde som sagt den her lille søde en her. Hvor der vi bukker ned her. Og om her. Det var ikke en af dem, nej. Det er en for de gule album. Men det er jo lige meget. Princippet er det samme. Det er den, vi lige har lavet her. Jo. Med madpapiret. Så gider jeg ikke også at lave den her. Så er det lige meget. Jo, det kan jeg også godt lige gøre. Det kan der ikke ske noget ved. Jeg limer bare lige her. Og så er det så, man også skal finde ud af, hvilken vej man gerne vil have sine lommer og sine kuverter. Om det skal være den her, der er fronten, eller om det er den anden, der skal være front. Det må man gøre op med sig selv. Hvordan man gerne vil have den. Så er der også plads til en lille tag dernede i. Det var den her. Og dem her, dem har jeg lavet med Tim Holst. Den hvor der er en del tags sammen nede i. I sådan nogle metal. Og så har jeg lavet det på akvarelpapir. Sådan der. Jeg ved godt, det ikke lige matcher i farverne. Men ja. Og så var der den her.
Og den her, det er sådan en lille sød kuvert her, hvor man lukker ned her, lukker der, lukker her og lukker her. Og med den her, der har jeg jo lavet sådan nogle runde nogen. Ja, jeg skal vise det. Man tager en punch her. Og så skal jeg lige have noget karton her. Der. Sådan der. Og så laver vi bare lige nogle stykker her. Jeg kan godt lide, at man tager 4. Altså 2 og 2. Og limer sammen. Sådan her. Fordi det gør dem lidt stærkere. Hov. Og så kan vi sværte den her. Vi sværter lige her. Hvis jeg ikke lige svarer på jeres spørgsmål, så er det fordi manden, han har jo min iPad med inde i soveværelset. Så sidder han og ser filmen derinde. Sådan der. Her, der kan man for eksempel også vælge at tage nogle af de der embellishment, vi lavede sidste gang. Dem med sløjferne på. Og jeg kan også lige bare lige dem her på. Der kunne man for eksempel sætte en sløjfe her, eller hvad man nu har lyst til. Det kan man helt selv op. Og på modsat side her. Jeg prøver så vidt det er muligt at svære det, inden at jeg laver mine dokumenter. Sådan, så det er lidt nemmere at se, hvor det er, man skal false og så videre. Men ellers må I tage den på slum, hvis der er. Men jeg lægger dem i hvert fald op her i gruppen bagefter. Hvis der er nogen af jer, der godt kunne tænke det. Og hvis ikke, så er de der bare alligevel. Nogle der er spørgsmål til, til noget af det, jeg har lavet. Så sig endelig til. Og spørg løs. Og nu vender jeg også den her om, fordi at den skal jo åbne sådan, så man kan åbne alle 4 sider. Sådan der. Det behøver ikke at være ping-pong på begge sider. Bare ydersiden er dækket godt ind, og indersiden har også en lidt kant. Det kan jeg i hvert fald godt lide. Sådan der. Nu skal jeg lige have min der. Se, man kan jo sætte om, hvad farve man gerne vil have den her. Jeg tror faktisk godt, jeg vil have den her farve. Nej, jeg tager den her, som det
af vejen. Jeg vil lige have den til at fungere. Og igen her. Sådan der. Man kan så også vælge lige at stemple det, et eller andet på den der, hvis man har lyst til det. Nu har jeg lige sådan en, der fulgte med min lille nye site. Halløj, dips. Den her. Min sidekick. Den er jeg godt nok blevet glad for. Kan der være et hjerte på? Nej, der kan være lidt af en rose. Så den her. Vælter det hele ned på. Sådan der. Og så tager jeg også bare den her. Sådan. Sådan. Og så skal vi have den her. Og så skal vi se. Skal vi have dem sådan her. Vi kunne også lige gemme dem her. Og så, nej, vi klister dem her fast, tror jeg. Det gør vi. Så vi tager bare på yderkanten her. Det er, hvor der er runding på. Fordi jeg ikke har så mange kræfter, så prøver jeg som regel altid en lineal til lige at hjælpe til. Sådan der. Så kunne man bare lige proppe sådan en her på. Det er sådan en midlertidig ting. Jeg tror nok, det her deroppe af. Sådan der. Kan vi bare proppe det på her. Så lukker den. Sådan. Og når man har pyntet den færdig, så kan man jo bare proppe et eller andet smart på her. Sådan der. Og vi kigger videre. Her kan vi for eksempel bruge den til. Jeg har jo den her fine en her. Så tænker jeg, at vi skal lave det som madpapir. Men der bliver vi bare nødt til at dele det om i to. Fordi den kan jo ikke være i, ligesom den her, jeg startede ud med. Men vi prøver med den her, lad os se. Vi kan jo måske slet ikke få den til at ligge herinde. Jo, det kan vi gøre. Så skal vi sådan her. Lige her ned til kanten. Sådan der. Og så har vi lige en blyant her. Sådan der. Måske nok lige have taget den helt ned til kanten. Måske et py. Sådan der. Sådan der. Og så tager vi lige et stykke papir mere her. Og lægger ind over her. Vi skal tage den helt ned til. Sådan der. Og så tegner vi igen her. Og ned her. Så får vi sådan en sjov lukning her foran. Det skal nok blive sjovt. Og god aften til alle jer, der er kommet på.
Så kan det være, at vi skal tage den som en som pyntning næste gang. Af alle de her fine kuverter, vi laver nu. Og så gangen efter, så kan vi lave albumet. Hvad siger I til det? Skal vi gøre det sådan? Sådan, så det ikke bliver en mega lang film nu. Jeg laver selvfølgelig lige lidt ekstra her, selvfølgelig. Helle, er du her? Hvorfor jeg spørger det? Fordi hendes mand skulle jo opereres i dag, jo. Så jeg vil bare lige høre, hvordan det er gået. Ja, den her bliver en sjov en. Se, så er det en fordel. Så kan man jo lige tage fra kanten her. Og lige markere, og så her. På den måde kan man så altid ramme hjørnerne. Det er ikke sikkert, at det altid lige er lige, men man rammer kanterne i hvert fald. Nå, jeg tror ikke, at Helle hun er på alligevel. Hallo? Sådan her. Og her skal vi så have den her. Så går den jo ind og laver her. Og der kan man jo ikke rigtig se det. Og så også her. Og det synes jeg kommer til at se rigtig fedt ud. Lad os prøve det. Bare lige at vende den om. Skal vi have de her ender op her. Sådan der. Vender lige op, så jeg bedre kan lægge på her. Så, og hvis man gerne vil slippe, at det rynker sådan lidt til at starte med, så skal man nok bruge dobbeltklippende tape. Så skal man se. Vi tager bare kun lige ude i kanten her. Sådan der. Og så tager man den her op. Sådan. Og så har vi den her lille fine domme. Jeg tror lige, jeg skal have klippet her. Jeg kan altid så lige rette til, hvis det er, at man føler, at det er skævt. Sådan der. Og så laver vi den der. Og den sværter jeg lige først. Jeg har fået noget glimmer ned i min sværte. Det er lidt øv. Men pyt pyt, det går nok. Og
så kan vi lige passe på med lige at lukke den. Fordi jeg skal have puttet de der sjove dimser på her. Hjemmelavede knapper. Jeg tænker, vi kan godt lige nå at pynte nogle af dem her, vi har lavet her. Så jeg skulle gøre det lige om et øjeblik. Så laver jeg lige et par stykker mere, tror jeg. Så. Sådan der. Der er et andet, der går på hernede, kan man se. Men så samler bare lige en lille saks. Det her. Sådan der. Og så kan den der gå ned der. Sådan. Det er det der, vi skal lede og snulle væk igen. Så var lige lidt mere. Nå, så skal vi finde ud af, hvor er det, vi gerne vil have dem. Jeg tænker, vi skal måske have en her. Og en her et eller andet sted. Så hvis vi starter med den op her. Så er den her. Der. Og så tager jeg den lille af min hullehalløjer her. Jeg vil se, om jeg kan komme til hæv for min hånd. Smartest, hvis man bare lige klipper hul i den første. Så der. Den krøg godt nok langt ud. Fedt med det. Så kan vi sætte den herinde. Langt nede, den er der. Så sætter vi den bare lidt skævt her. Det gør ikke noget. Sådan der. Yes. Kan vi lige sætte dem fast her. Og her skal vi bare huske, at vi skal have sådan, så man kan få noget ind under dem her. Så jeg plejer at gøre sådan her. Så er lige her. Lægge den ind under her. Fordi så har vi allerede lidt plads at gøre godt med. Og så venter jeg lige med at stramme den helt. Så man kan se, der lige er et lille stykke her. Jeg ved ikke, om I kan se her. Der er sådan et lille bitte stykke. Og så bukker man den bare ud. Så sidder den sådan her. Så kan man dække den. Med noget klister eller et eller andet, hvad man har lyst til. Eller man kan lade den være. Den her ende, den klister jeg fast på. På bagsiden. For ellers så kan man ikke få den op og ned. Nu skal jeg lige se. Fik jeg en mat der? Ja, det gør jeg. Nu skal jeg lige være med her.
op sagtens bagefter. Sådan der. Den ned. Jeg kan tage den her. Vender op. Sådan. Og så vipper jeg den her vej. Og så finder jeg noget tape. Det har vi ikke der. Det har vi her nu. Sådan noget. Jeg ved, om alle folk stadig er på påskeferie. Vi er godt nok ikke mange online her. Sådan. Så kan man også sagtens putte papir ned i. Så skal vi lige have vendt den her rigtigt. Så ja, sådan der. Yes. Jeg putter lige et stykke, ikke et stykke, men jeg putter lige en lille smule lim her. Sådan der. Og så tager vi lige og limer bunden op her. Sådan der. Tag det der derovre. Så er de lidt forskudt af hinanden. Men det gør ikke noget, fordi jeg kan godt hjem og krydser den nemlig. Jeg tager så lige noget snor her. Den her gang skal det så være lidt tyndere end det vi havde før. Så jeg tænker, at vi tager fat i noget af det her. Den her. Skal vi se, hvordan den ender her. Sådan der. Så tænker vi lige bare lade den være der. Og så kan vi køre den sådan her. Sådan der. Og så har vi en lille sød lomme her, eller kuvert her. Vi sætter lige den der væk. Vi tager lige en tår kaffen her. Tiden er godt nok gået hurtigt, synes jeg. Hold da. Vi skal lige gennemgå, hvad vi har fået lavet her. Vi har lavet en lille fin lomme her. En her, der er med en til. Der er madpapir. Og en lille kuvert. Man kan også putte en magnet indenunder og ovenpå her. Altså en der, og så en indenunder her. Vi har fået den her lille sød hula-hula-pige her. En lille flasketak. Og en lomme mere til et tak. Og en til lommen til et tak. Oh. Der var så noget klister. Og så har vi lavet sådan en her sjov en her. Så man kan kigge igennem. Det kunne være sjovt, hvis vi lige puttede et eller andet ned i. Som... Jeg kan lige teste her. Det her. Det ser da meget fint ud. Det kan godt være, at vi skulle proppe nogle blomster i der. Der ved jeg ikke, hvor jeg har lige nu. Jo, det ved jeg godt.
Jeg lavede jo alle dem her jo. På et tidspunkt. Så skal vi da proppe nogle af de her ned i. Hvis nu er det til en gave eller et eller andet, så ville det være super fint. Hvis man lige havde sådan en her. Man kan også proppe en udenpå. Men de er små her. Og der. Og der. Nej, det var en stor. De er de her små her. Kan vi da også prøve at i. Sådan her. Så vi prøver en udenpå her. Ja. Yeah. Åh, hvor går vi nu lige den der? Kan vi lige sætte der? Sådan der. Så tager vi den røde her, fordi den giver lidt mere sådan wow-agtigt. Jeg har i øvrigt også overvejet, men kun overvejet, at lægge mine tider om til om onsdagen i stedet for. Jeg har fået lidt forespørgelser, nemlig om jeg ikke godt kan lægge det om onsdagen, på grund af nogle ting og sager. Nu vil jeg ikke røbe folk, de har fortalt, og så videre. Hvad har jeg sagt, at det vil jeg da godt lige tage op til en overvejelse. Jeg vil da også gerne høre, om der er stemning på det i hvert fald. Men det laver jeg lige sådan en meningsmåling i om. Se, så blev den der rigtig sød her. Nu kan jeg prøve nogle flere blomster på her. Den her. Den var lige stor nok. Jeg kan lige prøve at tage blomsterne her op igen. Jeg farvelægger jo alle dem her på et tidspunkt. Der er også lidt forskellige hernede i. Der er også noget af det her simbrænding, jeg har farvelagt. Vi kan da lave tag ud af den her også. Hvis det skulle være. Lad os prøve det. Så vi tager den her. Tusind tak. Jeg synes også, den blev rigtig sød. Vi tager lige den her. Jeg har sat alt muligt oven på min skære her, det er klart. Sådan der. Så tager vi med det der guld der. Det er 2,5 af den, ikke der? Det mener jeg, at den er. Nej, den er 2. Hvis der lyder et ordentligt dong, så er det altså min maskine, der er faldet ned ved gulvet. Tog du ikke den der? Det var til den her, jeg tænkte, det måske skulle have. Så vil lige det her i. Hvad skal det her i? Og bunden her. Sådan der. Så vender vi dem lige om. Og så skubber vi den helt ud. Og så vender jeg den altid om, fordi så kan jeg se, om jeg har den lige på begge sider. Og så trykker jeg ned.
Den er så hård, den her. Sådan der. Og den klipper både hul og det hele på en gang. Så det er rigtig lækkert. Ja, så tager vi lige den her. Så det er godt lige at lave forud lidt en gang imellem. Så tager vi bare ind her. Og så nuller man den bare. Sådan der. Og så tager vi... vi havde det andet, det var det her. Jeg vil bare en knude på den her. Der kunne man så også have valgt at proppe et vellum udenpå her, som jeg også har vist førhen. Sådan der. Klip noget af det hvide her i. Sådan. Så bruger vi den der madpapirshaløj pose. Sådan der. Oh. Kan vi have reddet nogle af de her blomster her, så vi ikke får dem ødelagt. Det går jo ikke. Den er nok lige stor nok. Måske den her. Ja, så tager vi den på der. Så bare lige tilfældigt lim på. Ikke over det hele. Men bare lige. Så har vi også den her. Så er vi der to, der er færdige til vores album, hva? Skulle vi ikke tage den der lille en der? Har vi ikke en lille bitte en? Ikke den der. Det er, den er gået i stykker her, så jeg tror bare, jeg gør sådan her. Og så klipper jeg lige den der. Sådan der. Og så kan vi da bare sætte den dobbelt der. Sådan der. Yes. Den her var også. Sådan. Og så den anden. Man kan jo lige skal bruge noget af alt det, man har siddet og lavet jo. Og nu har jeg siddet og tænkt, ej, hvad er det nu, jeg skal bruge de blomster til? Der var svaret. Til pynt. Så. Det er underligt, den her gider slet ikke lige. Jeg prøver lige igen. Det må man sige, de er. Altså, de er bestemt ikke kedelige på nogen som helst måder. Jeg synes, det er så fedt, at man kan bruge det til så mange forskellige slags ting, de her små blomster her. Det er så lækkert. Nå, så skulle vi næsten også lige prøve lidt på den her, synes jeg. Vi ser her. Nej, det var kedeligt. Den er også kedelig. Måske skal man kunne tage den op, og så kunne kigge på bagsiden. Eller også... Så skal man kunne proppe... et par blomster ned i den.
Ja. Løjer. Ja, der er tre små blomster nede i. Skal vi lige have den her på den anden side her? Sådan. Så er der også noget i den her. Så tænker jeg, at vi måske skal lige proppe noget udenpå. Kan lige se her. Der kan måske være et lille sødt hjerte her på. Eller den der. Ja, den var sød. Den der. Fjerner vi lige den der. Og så tager vi lige her. Så jeg prøver en rød. Sådan der. Det var den, der hedder Abandoned Coral. Så. Kom der et lille sort hjerte på den. Ja. Yeah. Du siger Sofus, det er bare jeres far. Sådan der. Så har vi tak. Så har vi sådan en her. Jeg tror, min mand skal sige noget. Hva? Jeg skal gå ned til dig. Ja, selvfølgelig kan du sige godnat. To sekunder, så er der. Min mand skal lige sige godnat. Godnat. Så godt. Tak og lige meget. Ja, tak. Sådan. Sådan der. Og så har vi sådan en her. Det kunne måske lige skære et par hjerter måske og proppe ned i, og så flyver de jo op. Vi proppe ned sådan en man kan proppe dem her på som en snor, og så når man river dem op, så kommer hjerterne op. Jeg tror bare, den her er bare lidt for skrøbelig til det. Den bliver ved med at gå op, den der. Vi prøver lige en gang til. Måske skal jeg få mig lige en her. Det vil den kigge. Så hvis jeg gør sådan her. Men i det her tilfælde her, der tænker jeg, at vi måske kan proppe den her ned i. Misken vil være der ned i. Nej, den bliver for skrøbelig for det. Ja, man kan også gøre noget helt andet. Man kan tage sådan noget madpapir her. Jeg kan bare se her. Sådan der. Der kan man for eksempel proppe det på her. Jeg tror lige, vi klipper den lidt mindre. Nu er den ikke lige så perfekt lige og alt det der ræs der. Men så gør man sådan her. Vipper den omkring her. Omkring her. Så klipper man over her. Sådan der.
Og så tager man noget klister. Okay, bare se løjer. Og så tager jeg bare lige ind her. Bare lige køre på undersiden her. Og der. Sådan. Så tager man noget washi tape. Og putter på her. På den måde kan man også lave sin test på. Eller hvis man skal for eksempel på Scrabemania, så lige putte det på sådan her. Og så har du noget tape med. Sådan der. Vi fortsætter lige. Tager lige en anden. Bare lige en tilfældig her. En grøn en. Sådan. Der er lige med et lille mellemrum her. Sådan der. Og så tager vi lige en til tilfældigt. En med fuglebure. Og hvis jeg lige har taget den lidt højere op, så kunne jeg nok godt have fået en mere på. Men skidt pyt med det. Sådan der. Og så har vi washi tape med på vejen. Man kunne jo også lave den her som en pakke, man skal bruge. For eksempel på Scrabemania. Og så kunne man bare lade være med at have limet tingene sammen, men bare lige proppe den ned i og gøre det klar. Fordi der er ikke meget mange steder, hvor det er, du kan tørre. Der er lige et par enkelte steder. Så ja. Så det blev der til lidt her alligevel, synes jeg da. Det kan vi da lige de her væk. Måske de kommer frem igen på et andet tidspunkt. Eller måske der bliver lavet nogle nye. Man ved aldrig. Og så er der bare dem her. Men jeg tror vi stopper for i dag. Jeg vil også bare lige vise lidt omkring det her. Men vi fik det lavet lidt forskelligt sjovt her, synes jeg da. Men der er jo oceaner og måder at gøre det på. Så ja. Det er jo bare at hoppe ud i det. Når vi laver albumet, der regner jeg også stærkt med, at jeg har mine, hvad hedder det der, konvolutterne. Dem har vi liggende også ved siden af, så jeg lige hurtigt kan lave en ekstra kuvert, hvis der skal lige laves en ekstra. Så, og I kan se her, der er en del endnu, vi har tilbage. Kan vi hjem alle sammen frem her og se. Jeg har lidt endnu. Men jeg kan godt lige hurtigt folde dem bare, sådan, så de kan se fornemmelsen af det. Tænker jeg. Nu prøver jeg lige at rydde op her. jeg skal passe på, at jeg ikke skubber for meget til min side her. Sådan der. Skal vi lige prøve at gøre det? Jeg folder dem lige hurtigt. Så I bare lige kan se, hvordan de skal foldes. Så. Og den der. Og så har jeg også bare sådan et enkelt blad, der kan man vælge også, om man vil
lave noget videre med det. Og der var den her, som er samme princip som den her. Her der havde jeg bare lavet buer førhen. Her der har jeg bare lige klippet lige over, så kan man altid klippe buerne til. Og det er fuldstændig samme princip som det andet. Og vi har en... Nu har jeg prøvet at klippe det op her, men se bort fra det. Så lad mig gå ind og lukke her. Sådan der, og så lukker den sammen her. Og så kan man have den her som lukkemekanismen. Eller hvad man har lyst til. Og jeg har en lille bitte en her. Så hvis vi prøver lige at folde den en gang. Man kan se, så prøver at folde fra den der til den derovre. Stille og roligt ned. Og så trykker jeg bare bagefter. Det er ikke så godt her. Sådan der. Og så ned her. Så skal vi gerne have det ind og passe her. Sådan der. En lille kuvert. Og så tænker man, lukker den sådan der. Det vil den ikke. Så prøver vi den anden vej. Så bliver det sådan en lille kuvert. Det er da også sødt. Selv tak, Jette. Og selv tak, Annette. Jeg folder bare lige et par ekstra her. Så man bare lige kan se dem, som jeg har derinde. Eller der, de kommer op her. Og så skal den her bare være med åben her. Jeg har en til jer samme slags som de andre der. Hvor man lukker ind over og lukker ind over. Sådan der. Dem har jeg en del af, de der. Dem kan jeg godt lide at bruge. Så. Den her er godt nok dum at bukke. Sådan der. Den kan jeg ikke huske, hvordan jeg havde tænkt. Den er også vildt skæv. Hvor den ligger lige til siden. Og så er der bare to af de samme her. Men det er de kuverter, som jeg lægger op nu her. Så kan man bruge dem, som man vil. Man kan også lade være. Men det var i hvert fald, hvad vi fik lavet i dag. Og jeg glæder mig til næste gang, hvor vi skal lige pynte lidt mere. Og så regner jeg stærkt med, at vi så går i gang med albumet. Jeg tror, jeg lægger standard albummet op til at starte med, sådan så man lige kan se det, så det, man er forberedt på, hvor stort det er og så videre. Men ja, det var det. Jeg siger tak for i aften, og vi ses derude. Pas godt på hinanden og på jer selv. Hej hej!